Mit navn er Anders Schumann, og jeg kunne godt tænke mig at fortælle jer lidt om, hvad meditation det er for noget, og hvordan jeg selv kom ind på det. Det skete en dag, hvor jeg gik en tur ned igennem Strøget i Aarhus, og så mødte jeg nogle mennesker, jeg kendte, og så stod vi og snakkede lidt sammen. Og mens vi stod der, så kom der en mand, som de andre kendte, jeg kendte ham ikke. Han kom hen, og så siger han, og siger til mig, jeg er jo tandlæge ude i Malling, siger han. Hvor tit børster du tænder, siger han. Siger han, 5-6 gange om dagen. 5-6 gange om dagen, siger han, det er jo alt for mig, det må du jo slet ikke. Højst 3 gange om dagen. Og så med blød tandbørste og masser af vand, det er jo det handler om. Masser af vand. Det er jo et stykke hygiejnisk foranstaltning, siger han. Det jeg godt kunne tænke mig at lære dig, det var at lære at meditere. Det kan jeg se på øjnene af dig. Så kunne jeg lære dig at meditere. Det er jo et stykke mental hygiejnisk foranstaltning. Hvis du har været ude i stormvejr, og hårdt det står ud til alle sider, så gør de fleste mennesker det, når de kommer ind, så finder de et spejl, og lægger det sådan hårdt lidt ned. Det gør jeg sådan set også, siger han. Men det er en indvendig side af hovedet, der fraserer. Hvis du har været ude, så har du noget af det her neuroner, dendritter og hjerneknopper. Dem har du sådan cirka små 100 millioner af. De er kommet i fuldstændig vild forvirring. Så tager vi lige stille og lægger dem ned. Så mediterer vi den ned mandag aften, tirsdag aften, onsdag aften, torsdag aften og fredag aften. Sådan bare lige et par timer hver gang. Og så skulle vi mødes ned om lørdagen, og så fik jeg et mantra. Det mantra, sagde han, det var lavet specielt til mig. Det ved jeg jo ikke noget om, fordi mantra, det var sådan set hemmeligt. Det var transcendental meditation, jeg gik til. Og de kører med mantra, det er hemmeligt, man må aldrig sige det til nogen. Og det kan jeg også godt forstå, fordi så mister ord sådan ligesom lidt af sin kraft, hvis man går og fortæller, at jeg har et mantra, det lyder sådan og sådan. Det er din personlige ejendom. Det deler du ikke med nogen som helst, heller ikke engang din kone. Det er dig, det er et mantra. Og så begynder du at sige mantraet. Og med det samme, så lød det ligesom dun, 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 dun. Og det virker lige med det samme. Og så fik jeg sådan en oplevelse, hvad vil det sige, det virker med det samme? Det betyder, at man kommer ud over nogle ramper, man mister lige pludselig sig selv. Jeg forsvandt simpelthen. Jeg ligesom trådt ud af min egen krop og stod og kiggede ind på mig selv. Jeg følte ligesom, jeg var kommet ned i sådan en engelsk kulmineskagt. Og jeg sad i sådan en stol, vi kørte hurtigt, jeg holdt fast i armlægen. Det var helt vildt, kørte drønt ned igennem. Jeg blev bange, jeg turde ikke. Jeg ringede ned og sagde til ham, der har lært mig at meditere, så sagde han, jeg tror, du er godt med det, siger han så. Altså, du må komme ned igen, skal vi lige meditere sammen igen? Det skal du ikke være generet af, det skal vi nok finde ud af. Sådan blev vi ved med at have nogle fantastiske oplevelser i godt stykke tid. Så lige pludselig en dag, så forsvandt alle de der fantastiske oplevelser. De forsvandt lige stille. Det var helt almindeligt, ganske almindeligt fredeligt, når jeg begyndte at meditere. Og man skal meditere 2 gange om dagen. Så kom der nogle mennesker og spurgte, om jeg ikke kunne tænke mig at undervise i meditation. Det begyndte jeg så med. Nu har jeg faktisk haft mange, som jeg har undervist i meditation. Nogle de kommer enkeltvis sådan, og så lærer jeg sådan en enkelt mand. Nogle de kommer 2 og 2, nogle kommer 4 og 4 og 6 og 6. Jeg har også lavet masse meditation ude på Aarhus Idrætshøjskole. Der har jeg 52 mennesker i en masse meditation. Og nu har jeg jo sådan et problem, det er jo med, at når jeg lærer folk at meditere, så kan jeg jo ikke give dem et mantra, for jeg er jo ikke guru. Hvis jeg nu var guru, så kunne jeg give dem et mantra. Men det betyder til gengæld også, så skulle jeg være sammen med sådan nogle mennesker, måske i 6, 7, 8, 9 måneder, hvor vi arbejder sammen. Så jeg kender de mennesker, så kan jeg finde et ord, som jeg synes passer til de mennesker. Nu bliver folk nødt til selv at fælde deres egen mantra, men det virker ganske udmærket. Det kan de sagtens finde ud af, at de skal have et, så giver jeg dem god tid til at gå rundt og prøve det af, og se om det virker, om de kan sige det, om det passer til dem, om de kan sige det langsomt, om de kan sige det hurtigt, om de kan sige det, så følger hjerteslag, sådan dun, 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 eller de skal kunne sige det med alle mulige hastigheder. Vi mennesker har jo 4 hjerner. Den øverste hjerne, det er den her cortex eller neocortex. Det er den bevidste del af min hjerne. Der er jeg jo selv herover, hvad der skal ske, og jeg ved også selv, hvordan det foregår. Det er jo tit smart nok. Så har jeg den næste hjerne, ligger lige under den her, den gamle pattedyrshjerne med det limbiske system med hypotalamus og fornix og septum og amygdala. Den arbejder ligesom computer. Ja, nej, strøm, ikke strøm, 0, 1. Så har vi lillehjernen. Den laver korttidsplanlægning og koordinering af mine bevægelser. Så har jeg den sidste hjerne, den 4. hjerne. Nogle de tror, det er deres nakke. Nogle de tror, det er en forlængelse af deres rygmarv. Det er det ikke, vi måler ovenfra ned efter. Det er en forlængelse af min hjerne. Den her hjernestammen, eller formatio reticularis, eller retikulær aktiveringssystem, eller dagligdags tale RAS. Det er elektricitetsværket. Det er der, alle strømimpulser de går fra. Hvis jeg strækker mine fingre ud og mærker på mit eget knæ, så kan min fingerspidser fortælle mig faktisk være nogle biokemiske strømninger op gennem min underarm, op gennem min overarm, op gennem det øverste min hjernestamme, op til min store hjerne, at der følger på noget, der er temmelig hårdt. Hvis jeg lader flere oplysninger, lugter jeg til dem, hvis jeg lader flere oplysninger, lytter jeg til dem, hvis jeg lader flere oplysninger, smager ind, hver gang kan jeg forsyne min hjerne med flere og flere oplysninger. Hjerneimpulserne, strømimpulserne, de passerer her, det er kommunikationscentret her i format reticularis. Så går det op til storhjernen og fortæller, at jeg mærker på noget, der er temmelig hårdt, og det er for øvrigt mit eget knæ, og mine bukser de er brune. Alt det kan jeg se med øjnene og alle mine sanser. Nu træffer hjernen beslutningen, den siger, du snakker i grunden meget. Du kan lige prøve at lige skifte ben, eller du kan læne dig lidt fremad her. Så sker det med usvigelig sikkerhed på brygdel af sekunder. Det er heroppe, det beslutningen bliver truffet. Sådan arbejder en hjerne ved hjælp af elektriske impulser hele tiden. Når man så lærer med folk at meditere,
så er det meget, meget vigtigt, at når de siger deres mantra og lukker øjnene, så siger de mantraet, så kommer der hele tiden nogle tanker. De kommer til at tænke på, når jeg skal gå hjem, så skal de huske at komme forbi Føtex, så skal de købe noget cornflakes, jeg skal lige huske at købe noget mysli til hjem til min kone. Så siger de, tænker på alle sådan nogle ting. Det duer ikke. Derfor skal man blive ved med at sige mantraet. Blive ved med at sige mantraet. I løbet af 3, 4, 5 minutter, så kommer der ikke flere af de tanker. Der kommer ikke en masse tanker, der vælter op. Nej. Så er jeg ved at lave det her, man transcenderer. Og så mærker jeg ingenting. Alt det er væk. Ingenting. Jeg tænker ikke på noget som helst. Der er ro. Mange mennesker, de har for første gang i hele deres tilværelse det hedder ligesom et tomt rør. Der sker ingenting derinde. Når man så har mediteret i et kvarter 20 minutter, gerne 20 minutter, men det samme man rejser sig op, så går alle de andre hjerner i gang. Og så ved jeg lige nøjagtigt, hvad vi skal lave. Fuldstændig. Uden at jeg har tænkt over det. Hver gang man får en idé, og man skal ingen idé at få, mens man mediterer, så svarer det til, at jeg står nede i bugten her i år, slår smut med en sten. Shup, shup. Bare slip dem. Du får masser af det, så bare slip dem. Så forsvinder det. Og på et eller andet tidspunkt, så er der ikke flere. Så har jeg en tankeløs periode, eller et tomt rør, og det er derinde, jeg mediterer. Hvis jeg nu kigger op på kommunhospitalet, så er jeg mediteret deroppe, samtidig med, at jeg fik lavet et elektroencefalogram, et såkaldt EEG-diagram, så kan jeg jo se, hver gang det her lykkes for mig, så svinger jeg lige nøjagtigt på 7,83 hertz. Det er selve meditationspunktet. Lige nøjagtigt der. Og det kan jeg se, så man kan ikke engang tro på det, man siger. Man kan gå op og måle, om det er rigtigt. Og det virker hver eneste gang. Mange af de ringer til mig og siger, at jeg har lavet fuldstændig om på deres liv. Og det kan jeg godt forstå, for det blev mit eget liv også. Man kan ikke stresses mere. Man kan simpelthen sætte sig hen, og så kan man give til at meditere. Og i løbet af et øjeblik, så har man en tankeløs periode. Fuldstændig rolig, afslappet. Man kan måle det på sværeafsondring, man kan måle det på ens temperatur, man kan måle det på alle ting. Du er fuldstændig afslappet. 7,83 hertz, det er jo også noget spændende noget. Mens jeg sidder her og snakker om det her meditation, der kører jorden jo altså rundt. Det kommer ikke bag på nogen. Det kommer bag på den, hvor hurtigt vi kører. Det er jo ikke sådan, at vi går og snakker om hver dag. Men i hvert fald ved at vi skal nå at køre en gang rundt om vores egen akse på jordkloden. Og det skal vi gerne gøre på 24 timer. Og det er ved ekvator, der er der cirka 45.000 km rundt. Så kører vi 45.000 km på 24 timer. Så skal vi sammen køre noget via stærkere. Vi mennesker altid godt kunne lide at sidde nede ved en strand og høre bølgerne. Så kommer rallet. Hvis vi måler det, så er det lige nøjagtigt 7,83 hertz. Mennesker siger en tidens morgen godt kunne lide at se ud på en mark og kigge ind i et bål. Nu her er det ikke lydbølger, nu her er det lysbølger. Hvis vi måler dem, så er det lige nøjagtigt 7,83 hertz. Hvordan kan vi vide, at det er lige nøjagtigt 7,83 hertz? Ja, det er et spørgsmål om matematik. Vi kender lysets hastighed. Det er cirka 300.000 km i sekundet. Og nede ved ekvator er der 45.000 km rundt. Hvis vi sender en lysstråle rundt om jorden, så når den rundt 7,83 gange hver gang der er gået et sekund. Hvis man går op på det amerikanske rumfartsinstituts hjemmeside NASA, så står der jo selvfølgelig masser af tusindvis af sider, men allerede på side 1, der skriver de, hvis vi skal sende astronauter op i æteren, og de skal være væk i mere end 32 timer, så dør de. Med mindre de har en lyskilde med, der svinger på 7,83 hertz, eller en lyd, der svinger på 7,83 hertz. Lige snart vi mennesker har passeret ionosfæren, så gælder der ikke 7,83 hertz, det er kun på jorden, der gør det. Og det er den store takstok, og vi mennesker kan ikke leve uden 7,83 hertz. Så dør vi. Tænk så, hvordan tingene hænger sammen. Når man så tænker på, hvordan folk de arbejder i det her land, og alle andre lande i den vestlige verden, vi bliver jo stresset næsten alle sammen. Vi svinger jo ikke på 7,83 hertz. Nej. Hvis vi svinger op på sådan omkring 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34 hertz, så risikerer vi at dø af en hjerneblødning. Fra 12 op til cirka 20 hertz, der kalder det positiv stress, det kender vi også godt. Man er noget videre i gang, man har kroppen med forstanden, med sjælen, med dem laver. Kommer man op på den anden side 21-22 hertz, så er det negativ stress. Man begynder lige på et eller andet, så mister man sgu lige tråden, så begynder man på noget andet også. Så er jeg i en biltelefon. Nogle de får sådan en kast med hovedet, der er alle mulige varianter, men man er ikke til gavn for nogen som helst. Hvis man går på nettet, så kan man jo i dag købe hjernemaskiner. Mega brain machine, mind machines. De fylder ikke mere en biltelefon. Og det kan nemt have 40-50 programmer. Så tager man et sæt briller frem. Man tager et høretelefoner på. Brillerne de blinker i 7,83 hertz, hvis jeg ønsker det. Lyden igennem øret, det svinger i 7,83 hertz, så kan vi afslappe på den måde. Jeg kan nu altså bedre lide, at man selv kan klare det her uden maskiner, men jeg selv er herre i eget hus, og selv kan lære det. Derfor er der mange mennesker, der gerne vil lære at meditere, og jeg vil i hvert fald gerne lære dem at meditere. Jeg klarer det på den måde, de får 4 timer en dag, så går de hjem og træner en uge, så kommer de igen, så får de 4 timer mere undervisning. Og i mellemliggende periode i den uge, der kan de ringe til mig, når de vil. De kan sende en e-mail til mig, når de vil. De har ligesom ret livline i mig. Og når de er færdige med de sidste 4 timer, så er de selvhjulpne. Så kan de selv meditere. Hvis de hen ad vejen har nogle spørgsmål, så kan de altid sende en mail til mig. Så jeg bliver ved med at følge dem op. Det eneste, de kræver, det er, at de skal kunne koncentrere sig i bare 2 til 3 minutter. Så kan jeg lære dem det.